Til næste år så vil en almindelig 3F'er få omkring 330 kroners skattelettelse om måneden, og du vil få omkring 400.000 om året. Hvad vil du bruge de penge til? Ja, vi har overvejet, at vi skulle have varme i terrassen, vil jeg sige. Det kunne jeg forestille mig. Og så har vi også vi har vores hus i Provence, hvor vi er ved at bygge swimmingpool. 400.000 rækker jo ikke til noget, hvis man skal have fat i Kirkeby. Men jeg vil gerne have en kunstner til at lave nogle mosaikker på den terrasse der.